Boy. I dag har jeg en Dips EU-video klar til jer, som I bare kan se. Jeg er begyndt en lille smule i forløbet, men det håber jeg ikke vil gøre så meget. Så ja, ja. Men håber I vil vide den imens. Men vi er med på sommerferien, og i dag så tager vi til Østrig om aftenen. Det er jo også meget fedt. Der er en. Okay. I dag er det sommerferie. Det er ved at være den sidste 2 uger, der er i sommerferien. Og om aftenen her, så tager vi til Østrig. Og det håber jeg, det bliver mega fedt, hvor vi skal ud i bjergene og bare virkelig hygge sammen med min lillebror Mikkel, som I kan høre smasker lige nu. Men ja, det håber jeg virkelig bliver hyggeligt. Men nu sidder jeg så og spiller det bare i over, I både kan se mig lave fejl, og I kan se mig vinde lidt forskelligt, hvad man gør. Lige nu går det ikke sådan virkelig godt for mig. Men ja, min lillebror sidder her ved siden af mig lige nu. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal snakke om. Måske jeg bare skal sige stille. Ja, det gør jeg. Så kan I se mig spille. Nu kommer der investering. Jesus, nu dør jeg. Ej, dø. Nej, hvad sker der? Min computer har kun 10%. Nej, jeg døde. Ej, hvor lækker, mand.